dejligt. Nå, jamen, så vi venter på dig. Jeg kan se en finger på skiden. Nadia dernede. Fantastisk. Hej skat, du ser rigtig dejlig ud. Og jeg kan se, ja. Så Søren. Skal vi prøve spil nummer 2? Kan du godt prøve, ja? Ja, kom så. Ja, Søren. Ja, du er rigtig vigtig. Han skal lige sige hej til fansen på mig. Det er rigtig hårdt at være kendt. Og du står stadig her. Det er sådan rigtig den der Robinson-udfordring. Stå med kniven i 15 minutter. Er der nogen, der er blevet de store endnu? Så er nok også lidt bedre ude. Meget sødere. Der var han jo. Officielt ikke. Sat. Halløj. Du får lige en kram. Hvis du tager imod kagen her, Søren, så vil Martin gerne lige sige et par ord.